Følg med der, Christina. Følg med der, Emil. Følg med der, gang Flemming. Flemming! Se! En rigtig stor torsk! Torskeve. Jeg mener, torsk familie. Den er meget, meget lille. Lille. Meget lille. Vi har også fanget en havkat. En stor, stor havkat. Med store tænder. Hvor mange af dem kan I tage? Gængende. En havkat. Ah, en ulk. Ellers jeg har fanget en stor ulk. Stor ulk. Endnu et tørt, som er oppe i dag. To. Kontorartur. Oppe i tørt, der er på det. En ulk. Han er bøbbi. Nu synes du. Ellers jeg har fanget den. Og så den der havkat. Ellers jeg har fanget en havkat. Jeg har fanget en lille en. Vendinger og fisker også. Ørne også.